Hvad den første angår, hvorfor du valgte at lægge fokus på medier i din forskning, så er det fordi, at det er børns brug af medier, som jeg har været optaget af. Lige fra starten af. At de har gjort sådan nogle medieerfaringer, som jeg måske ikke ved ret meget om. Som jeg ikke forstår, fordi jeg var voksen på det tidspunkt, hvor Commodore 64'erne og det der kom frem. Og de måske kan noget, som kunne være vigtigt at anvende i en daginstitutionssammenhæng og en skolesammenhæng. Og det kan man roligt sige, at jeg har lært noget om. Fordi jeg har jo virkelig lært, at når børn leger med teknologi, så er der muligheden for, at de omsætter det og bruger det til noget andet, end det er beregnet til. Altså medieleg er som begreb et ord, der peger på børns evne til at kultivere, eller det at bruge det, det de nu synes, de skal bruge det til. Altså de tager ud af fortællingerne, tager de situationer, eller sætninger, eller figurer ud og leger med dem. Det har også lært mig, at det ikke kun teknologien, det er også fortællingen. Altså det er fortællingerne, som de er optaget af. Det er både at kunne bruge mobiltelefoner som mobiltelefon, men også at kunne se en YouTube-video på mobiltelefonen, der er vigtigt. Og så har jeg jo lært, at det kan voksne godt være en del af det her, uden at det skader legen, hvis man kan sige det sådan. Det er ikke et spørgsmål om, det skader den fri leg, men at det at børns leg med teknologifortællinger indeholder nogle kompetencer, som vi godt kan få fat i, og godt kan få lov at se, og få lov til at være del af, hvis vi spørger på den rigtige måde, sammen med børnene på den rigtige måde. Og så bliver det pludselig pædagogik. Det er det, der også er pointen. Hvor kan det deles med andre, jamen at kvalificere udviklingen af arbejdet med børn og teknologi. Deles med andre, jamen altså, det er jo fuld gang. Altså, der er den ene hjemmeside, der dukker op, der hedder børn og IT et eller andet, ikke? Og jeg tror, det er en af måderne at gøre det på. I hvert fald, at man har nogle vidensbanker, som bliver præsenteret. Men også, at den enkelte institution og skole begynder at snakke med andre skoler. Vise noget over nettet. Lave noget sammen med dem. Jeg tror virkelig, at nøglen ligger. Det er ikke bare at dele den viden, men at producere viden sammen. Altså for eksempel, man laver en musikvideo sammen. Altså man ikke bare laver sin egen, og så viser, hvad man gør, men man laver en sammen. Så man faktisk har brug for, at det er nødvendigt at gå på nettet. Fordi nu skal man lige se, hvad den her skole har lavet, og hvad deres forslag er til musikvideoen. Og så tager man det forslag alvorligt og prøver at lave en ny version og lægge det ud, og så tager de så den version og undersøger den og gør noget ved den. Så rent faktisk, at det bliver en nødvendighed i pædagogikken og i skolen og i daginstitutionen at være på nettet. At dele viden, fordi man producerer viden sammen. Det tror jeg, det er altafgørende, at du kommer dertil. Og det ved jeg ikke, hvornår sker, men det er i hvert fald det, jeg synes, der er vigtigt. At kvalificere udviklingen af arbejdet med læring og teknologi. Jamen, man kunne sige det på den måde. For mig handler det om liv, læring og leg. Og liv, læring og leg hænger sammen. Det er tre størrelser, som man kan styrke hinanden. At hvis det er en del af livet at bruge digitale medier, undersøge digitale medier og producere med digitale medier, så bliver det næsten en del af arbejdet med læring og teknologi. Så bliver vi. Altså, vi er nødt til at have de her digitale medier ind sammen med alle de andre måder at kommunikere og fortælle på.